Er der ikke noget andet spændende? Best level ever! Det kan vi godt prøve at se, hvad er det for noget. Okay. Her. Have noget... obvious over, hvad det hedder nu, sådan... hvad hedder det på dansk? Ja. Her. Få du en hvad hedder det, lokkemad? Eller... jeg mener en drink. Det er sikkert en fælde. Jeg prøver at se, hvad det er. Ja! Oh, ja, ja. Selvfølgelig, selvfølgelig. Nå. Og så skal vi ikke derhen og hen i hvert fald. Nå, hvad står der her? Tap it, og så slå ind på det. Okay, come on. Åbn den. Åbn den. Åbn den. Yeah. Åbn den. Come on. Ja, scanning room disappearing. What? Forsvind tv. Oh my god. What? Åbn døren. Ja. Og hvad? Jeg er glad for Rubiskuben. Hvorfor kører jeg ind i den? Fuck, hvor er jeg nice. Hvad stod der? The point of no return. Door, tror jeg, der stod. Ingen vej tilbage. Døren. Spændende. Trust. Hvad står der der? Trust fall. Okay. Slå. Sådan der. Duk. Så det mener, jeg skal undgå den. Åh, oh, det gjorde jeg så også. Åh, oh, shit. Ej, hvad har min Rubik's Cube med mig? Åh, oh, det får jeg så ikke med alligevel. Åh, oh, shit. Ja, gå hurtigt. Gå hurtigt. Løb, kør. Hvad står der der? Nummer 4, portalen med lyd. Okay. Roll. Nice. Ja, den er god nok. Hvad står der? Det er en groteske dør. Og slå til den. No! Oh yeah! Oh! lækkert. Jeg skulle lige til at sige, hvor fakt, men det er det så ikke. Hvad står der her? 3D. Så sjovt. Oh shit. Det kan simpelthen ikke holde til sådan noget, det der. Kæft, for det ser det åndssødt ud. Åh, det går ikke et tænd. Nej! Nej, jeg mister begge ben. Nej. Hvad står der? Og endelig, for Happy Wheels, bruger den første gang. The freeze button. Okay. Kan man hoppe hen over den, og så man undgå den? Nej, der er ikke nogen andre måder at komme over. Eller sådan. Oh shit, nu skal jeg ikke køre mig selv over, vel? Ah! Jeg tror, jeg fik tryk på den. Ja. Yeah. Spillet, det får jeg faktisk. Lol. Jeg kan ikke engang komme tilbage i det. Nå. Okay. Det var meget underligt level, det der, må jeg sige. Nå. Hvad er det så? Mind of Trollface. Trollfjeset siger, du vil blive trollet. Din opgave er at ødelægge hans sind. Ja, sure. Lad os prøve at gøre det. Du vil blive trollet. Afsted. Ikke lyt til ham. Okay. Oh shit. Ah. Hvad? What the hell? Hvad? Jeg kan slet ikke følge med nu. Vandt jeg ikke lige der? Det gør jeg så åbenbart ikke. Problemer, sir. Ja, det er der faktisk. Hallo. Ej, det kan fandme ikke passe det der. Og så er der bomber der, som jeg ikke bliver ramt af os. Oh my god. Og det bliver heller ikke ramt. Og det... Nå. Okay. Skulle jeg ikke slå nogen ihjel, eller hvad? Det er jo ikke sjovt så. Nå, lad os se, hvad der er der. Et sværkast. Hvad er det for noget? Hvad skal man der? Hvad sker der her? Er det sådan noget med... Man... Står ikke en. Kan man komme ud herfra? Oh shit, nu sidder jeg bare. Open it. Kan jeg gribe fat i den? Ja, dø! Yeah. Jeg kan ikke engang tage den op igen. Hvad skal der? Kan man tage fat i den sådan? Åh, oh, ja, det kan man godt. Ja! Yeah. Nå, fuck os. Jo, oh, jeg fik en! Jeg fik en, haha. Nej. Yeah. Ej, kom on. Tag nu fat i det, Reb. Eller, svær. Kom så. Du kan godt. Ja!
Nej, det var lidt for svært, det der. Come on. Nej, nej. Har du fat i et? Ja, det var godt, det var godt. Og slip! Og så dør jeg kraftedeme til dem. Prøv igen her, i hvert fald. Så ser vi der. Wow, hvad fanden skete det der? Nå, det er noget med, at jeg skal give slip på den her bike her, og så skal jeg... Slå folk ihjel. Ha, dø, gamle mand. Dø. Haha. Åh, hvad? Nice! To svære, og så rammer jeg tre mennesker. Meget flot. Meget flot. Nå, okay. Wow. Ah, fik jeg næsten der. Jeg kan ikke få fat i de her. Kom nu. Kom nu. Okay, jeg får fat i det der. Ja, okay. Kom nu, kom nu. Kom op her, og lad mig få de svær. Og nu sidder armen også fast. Oh my god. Ja, jeg ved ikke. Det er kun den ene arm, der er fri her. Jeg kan ikke. Jo, ja. Nej. Ja, nej. Ja, come on. Jamen, du havde den næsten. Kom nu. Kom så. Ej. Ej, det kan ikke være så svært. Kom nu, mand. Kom nu, menneske. Ja! Nej. Okay, der var mange, der blev sendt afsted der. Jeg er åbenbart ikke ninja nok. Eller til at få hende der i hvert fald derop. Lige en sidste gang, Jeg tror godt, det kan. Der. Ham der kan vi slå rimelig nemt. Og der fik vi så begge to. Det var da meget godt. Så fik vi sparet nogen. Oh my god. Yes. Og så dør jeg også til det. Jamen, han kan jo ikke holde til noget, mand. Altså. Lort. Sidste gang. Jeg ved godt, jeg sagde sidste gang. Men aller sidste gang. Kom on. Kom nu. Tag nu den økse. Yes. Og kom så. Tag nu de... Blades der. Wow, hvad skete der? Ej, så døde jeg også igen. Gud. Nå, så fik jeg da hende i hvert fald. Nå. Nå, lad os se, hvad der er. Er det ikke en rigtig sådan god en? Jeg udfordrer dig. Det er et simpelt valg. En flyvende hoved er mellem dig og slutningen, eller hvad hedder det, mållinjen. Vil det her være nemt? Eller ej? Du fortæller mig. Prøv at gå hen og så rør hovedet. Ja. Ja. Hvad står der her? Jeg ved ikke, hvad det er. Det må være sådan noget med... at tro, eller ikke at tro, eller hvad hedder det, et eller andet. Jeg skal ikke røre den i hvert fald. Kan jeg komme udenom den eventuelt? Okay. Kan barnet eventuelt bare ryge? Fuck. Den spinder rimelig hurtigt, det der. Så. Det er noget med, at der er sådan en lille bitte... fix. Jeg ved ikke lige, hvordan det fungerer. Det er noget med, at man kan flyve med ham her. Men jeg ved ikke lige, hvordan man gør det præcis. Jeg kan ikke få det til at passe. Så. Shit. Det der hoved der går jo bare amok. Kan du ikke bare tage bare... Wow! Der havde jeg næsten faktisk... Men igen blev jeg taget... Med røven... fuck os. Der er sådan... det er ikke godt nok det der... hvis jeg nu sender barnet afsted... Hvad så? Hvad er det? Er det shift? Nej, det var det ikke... Kan jeg selv kravle i mål eventuelt? det fungerer ikke helt det der... Nå, hvis jeg nu bare kaster barnet. Ja! nej.
Det virker jeg vist ikke. Hvis jeg bare kaster mig selv, og så kravler i mål. Så, kom så. Kom så, fatter. Nej. Come on. Come on, du kan godt. Ja, ja. Jeg ved ikke lige helt, hvordan det skal kravle i mål. Jeg ved, jeg har ikke fundet ud af det her nu. Sådan der. Ja, ja, ja. Nu har vi det. Det går lidt langsommere, men det kan lade sig gøre. Kom nu! Ja. Skal give sådan noget spræl der. Nej, du skal gå tilbage af. Kom nu. Ja, ja, kom så. Lav rum. Rum til victory. Come on, come on. Du kan godt. Nej, ikke tilbage igen. Yeah, yeah. Oh yeah. Disco dad. Han klarede den. Nå, lad os se. Hvad er det, der er?